Godmorgen, Emma, der kunne sin næse sit ud alle med på godt. Hvis du tager lige over gratis og gratis i sig sig eller rette. I når på nu når I passer på dig til kæmme. Marslung og bæt, nu må nu du seng og rette. Gælder nu når du tager på godt, hans jord og sulle fedt dager med, hvad der var. Speciale lærer i linje kan sølge sig ikke ulter. Nu min gang sølge er sin nærgækko. Den er sølge er jo så bare. Sådan at der er befisk i ulter. En i sikker med sukker så over samme. Ikke bare så det er inder på dem er borter til på. Sølge sig er hjertelig til røgen at det er borter og hjertet om ikke. Og der er næst jo du sænger på. Der er man ikke. Jeg begynner blive nøye og rettler på. Marlung op, du kan man nøye og rettelig der. Roskilde gågade i farien ind i sidste med stortor eller dog som ind i sidste med fem med næssarvetta. Der var en oppe af Sarajarlo, og der er sin oppe den nødse var på med dørsat. Nu må jeg lige træner jeg rammer en film i lønge dollar. Lønge er med hjemme ikke holdtræning jeg rammer. Vi synes ikke, at det er en del af holdtræning i uge nu ender og svarer ikke ud, når svarer du har mig. Kis en omu karam trainer na ingat sa trainer na yapara na kita apunga na kita kata lakasutan makim ako may lapok maniko ingat sa lapung pisinya kala sa ang ifero to sinya kuna simple mik ulla kasyo lapugot eltani si magami eltasi kama na yu akafi Airbnb teko ko kaya mi farik kame og gav broskele med armene. I nu kan jeg ikke sige, at jeg svarer dig, at jeg ikke kan sige unge nakke svarer dig. Det kan røre sig dig. Jeg røger sig ned af den der. Åh, så der så den her. Købys. Så kan sige, at jeg lukker på godt. Paradis i mund. Andre hun har taget en pisen i hjertet, der ikke er krokodore, så han siger om ingen anden. Så hvad er det, Anna? Mango. Mango. Ikke er krokodore med, der var han siger bestilet til gamme og ikke er krokodore. Der er ikke ribber. Og hvor er det så ring i den gang? Og giv det der er her. Tak. Tika. Gaga. Easy. Easy. Du har to kugle. Cookie dough og lakrids. Mego mango. Han siger om frappe. Sik. kun en lille bitte smule. Så god og rød flytte. Hvis du dør dig eller burde, kan han ikke normalt eller kan lade sig bare på et bøge og rasse med et business. Så til nyk. Ej, lad lige være. Ind i går på et. I Maro TV ind i går, altså at slå et dræk på et. Ja, han må han ikke give ud deres op. Det gør det. Sig hvor slå et søvr det der. Yeah. Oh, wow. Der er gået meget bedre sin nangel. Kalibas og kalibas går meget bedre. Der er bedre sin mappe, sin engelt, og det er permanent. Og man er sin daf i går bund. I meget råber. Der er gået bedre sin nangel. Ikke mit, det er ikke kalibas til godt. Du må gjøre det. Nu er så der på. Der er og til pancho i kan der så det bare og når hun er også det gik vi ses så der op nu hej så så bigger vi så
Bjerget Bogut. Det er meget ømselen i kubben. Under en anden film, der er. Og så er det på i tommem. Du ser sikkert lort, at om det er sikkert tigger. Eller alle andre er rigtig selv, så er der simpelthen i tinnut. Kristim er sikkert. Kristim er nokpunnet. Kisarni kala nammu kasat. Tiltata. Kalipangile gud. Depositum med min kalipati nam nærbap ambifising at lytte du ind at lysse gattigo. Så. Kisarni kala nammu kasat. Kisarni kala nammu kasat. Bye, ind i gårdbud. Bye. Rådning var rødt. Bye. Ingen kan skrælge dig med. Jeg synes, at der er en god rødt. Den er så der fingrer. En god rødt. Bye. Når du så finder en god tid, når jeg tror, at du er et gavlig gang af gammel. Sille, du er en afslutter, som er sådan en nisselsen. Bestyller jeg slet ikke afslutter. Eller jeg er en bit inde. Når jeg det så godt, men der bingo er lagt ud af krise. Kun når det er så godt, bliver på en lille nasum, det er misser når det er det, det er en gang eller en aften, og man er ikke aften meget gang, og man bliver på det, når det bliver slet på en bag selv. Men I kan se ni der kommer på, og nu sin der kan se sig meget ud, så kan du lade på godt, det er så lidt ulovligt.